Jamen, jeg synes, at Jakobsbrevet er et af de mest interessante breve i Nye Testamentet. Hvad ordet gør, ikke blot dets høre, ellers bedrager I jer selv. Det synes jeg er meget sådan opsummerende for, hvad det er, han vil. I har hørt ordet, altså Jesus, gør lige så. Og det lyder jo meget troet af noget, Jesus han faktisk har sagt. Der var en bror til Jesus, som hed Jakob, som blev leder af kirken i Jerusalem. Og det er højst sandsynligt ham, der har skrevet det her brev til nogle mennesker, som er flygtet ud af Jerusalem, til altså Jesus-troende jøder, som flygtet ud af Jerusalem, og det er dem, han henvender sig til. Jakob er med til at guide nogle mennesker, han er med til at lede nogle mennesker, og det gør han ved at være meget konkret. Og det tror jeg er en kæmpe hjælp til os i kirken i dag, til hvordan ser det der med at være en kristen ud anno 2017. Gå til Jakobsbrevet, der er nogle konkrete anvisninger. Så siger Jakob jo det her med, at en tro uden gerninger er som et legeme uden åndedræt. Og det havde for eksempel den gode Martin Luther, ham der reformatoren her i 1500-tallet, det har han ret store problemer med. Jakobsbrevet, det er bare et stråbrev i Bibelen. Han var virkelig ude i at sige, at han overvejede, om man skulle tage Jakobsbrevet ud af kanon. Hvis man er opvokset i den lutherske tradition, og har det der meget sådan med, at tro, vi bliver frelst alene ved noget at tro, og det er helt rigtigt. Men vi har også fået en forståelse af, så må vi ikke gøre noget. Fordi at det siger Paulus, at gerningsretfærdighed, eller sådan gerninger, det er forfærdeligt, fordi det leder til gerningsretfærdighed. Og hvor jeg mener faktisk, at Jakob og Paulus og Jesus og hele Bibelen egentlig taler det samme sprog, nemlig at noget er vi frelst ved tro, men den tro vil bare føre til handlinger. Det er simpelthen en respons på den kærlighedserklæring, Gud han har givet os. Når Gud han har sagt til mig og til dig, jeg elsker dig, så responderer vi på det, så svarer vi på det. Og det gør vi også ved et konkret liv, altså hvor det i handlinger kan ses, at vi elsker og villet af Gud. At noget er i frelst ved tro. Og folk har misforstået det her slogan fra Paulus. Så de tænkte, at jeg skal gøre noget. Det vil sige, at når der kommer en fattig ind i menigheden, så giver jeg ham lige et klap på skuldrene og siger, gå du nu bort og spis vel og tag noget varmt tøj på. Og så siger Jacob, det kan man ikke sige. Det kan man simpelthen ikke sige. Altså der er jeg faktisk med til at være løsning på den fattiges problem. Det her med at være en kristen er simpelthen ikke noget, der primært skal foregå om søndagen, men det er simpelthen noget, der foregår primært mandag til lørdag. Og så søndag, det kan være sådan det der pitstop, hvor du lige kommer i kirke, og du lige bliver fyldt på. Men det er faktisk for at leve det liv, du er blevet givet af Gud fra mandag til lørdag.